Kylling i rygning forbudt. Hvad skulle det til for? Er det, jeg fortæller jer til mor? Du kan lige våge på at gøre det. Så kan det være nok. Nu siger jeg det. Mor, far, koen driller mig, så jeg ikke kan se tv. Ko, har du drillet Kylling? Nej, det var ham, der drillede mig. Kylling, du skal være sød mod din lille søster. Sig så undskyld. Undskyld. Skal vi lege superko? Nej. Kom nu. Skub af. Jeg siger til mor og far, du ryger. Jeg ryger dig ikke. Nå, ikke? Hey, mor og far. Se, hvad jeg har fundet i Kyllings undertøjsskuffe. Okay, så leger vi. Hola! Superko, vuela på det lade. Yeah! Goddag, det er mig, djævlen. Jeg står for alt, hvad der er ondt. Og desuden er jeg nøgen. Jeg elsker bare ondskab, og jeg hader godhed. Ikke Kerberos? Kerberos er min assistent. Han har 3 hoveder. Ikke også, Kerberos? Ondskab, ja, det kan jeg lide, ikke? Se det! Du hader godhed, og du kan kun lide små, søde, nuttede ting. Ups, nej, onde ting. Nok om det. Det er mig. Mig, der er den, der får onde ting til at ske overalt på jorden. Og ved I, hvad jeg har tænkt mig at gøre nu? Jeg vil foretage en kidnapning af små uskyldige børn. Og I gætter aldrig, hvem jeg vælger. Prøv at gætte hvem. Kylling. Hjælp! Kom med mig! Hende ko er et ordentligt brød. Måske skulle jeg nøjes med at kidnappe Kylling. Jamen, herre djævel, der står altså i reglerne, at de skal gøre noget rigtig skidt, inden de kan hive dem hernede. Det er da let nok. Jeg giver ham en cigaret. Skibets journal. Forskere har landet på fremmed planets overflade på jagt efter mærkelige fænomener. En cigaret, Kylling. Hey, fedest! Du skal altså ikke tage den. Det er en dårlig idé, mor siger også, at vi skal holde os langt væk fra store nøgne mænd. Klar med! Jeg er en stor kylling. Tror du, jeg er en lille kylling? Nej, jeg er stor. Fanget! Gå, gå! Hjælp! Mu. Kan du holde varmen, Kylling? Du har gjort noget slemt, Kylling. Du vil snart ønske, du aldrig var blevet født. Tror du nu, du skal straffes? Ja, korrekt. Au! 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 Nå, så du kan godt lide smøger, hva'? Tag en hiv. Nå, du har jo glødende aske i din mund. Jeg skal nok hjælpe med at rense det ud. Den cigaret er vist ikke helt slukket endnu. Jeg må skære ned på dine kyllinger. Hjælp! Hjælp! Hjælp mig, ko! Jeg vil så gerne hjælpe dig, storbror, men jeg er kun en lille bitte ko. Så send super ko! Det er Superko! Superko er riscante! Olé!
Beklager, frøken Ko, men jeg taler altså ikke spansk. Middag, Juan Imbécil! Fanget! Lad mig så høre dig, Muko. Mus! Mira me patrulha arriba abajo, toma! Jeg kan ikke se. Jeg giver mig. Du vinder. Tak, søs. Du besejrede djævlen. Du havde mit liv. Agradecelo al supergo! Hey, endnu en gang tak for alt det bøvl med djævlen. Selvom jeg nu godt tror, jeg kunne have klaret ham alene. Hey, Taco! Nu har du taget det sidste mælk, og jeg har ikke fået noget. Men det er for klamt. Jeg kan da ikke drikke din mælk. Det gør du ellers altid. Jeg har fyldt den her karton op igen og igen i årevis. Jeg tror, jeg skal kaste op. Er vores børn ikke dejlige, far? Jo, mor. Ingen kan hamle op med dem. Slut.